Og på Gråsten Slot stillede hele kongefamilien i dag op til det årlige familiefoto. Hver sommer inviterer dronning Margrethe og prins Henrik den nærmeste familie på besøg i sommerboligen, og traditionen tro stod den på fotografering i Slotsparken. Kronprins Frederik og prinsesse Mary var med på Gråsten Slot. De havde alle deres fire børn med, som sædvanligt var det dem, der løb med opmærksomhed. Mellem to regnbyer. Den første formiddagsby var rigtig våd. Den faldt, mens journalister og pressefotografer gjorde sig klar til kapgangen om de bedste pladser. Prins Henrik konstaterede, at det var en lille kongelig familie, der gik over det våde græs for at møde repræsentanter fra den danske og den udenlandske presse. Det er ganske få i år. Dronning Margrethe med prinsgemalen, lille prins Christian og prinsesse Benedikte med sin datter Alexandra og sine to børnebørn Ingrid og Richard. Kronprins Frederik og kronprinsesse Mary havde kun tre børn med i dag, fordi prinsesse Josefine var upasselig med feber. Til gengæld sørgede lille prins Vincent for underholdningen. Han var stærkt optaget af de to rishunde. Derimod var prins Joachim og prinsesse Marie ikke til stede, heller ikke deres fire børn. Dronning Anna Marie var fraværende med sin store græske familie. Dronning Margrethe og prinsesse Benedikte benyttede lejligheden til at se på roserne, som er noget triste efter mange dages regn. Og så var det hele overstået med den næste by i anmarch.